endnu en bogstav. Den her telefon har bare sådan nogle syge sounds, når man skal tale. Yes, Mike, det er rigtigt. Er det nogen, du recorder? Jeg recorder ikke. Hvorfor? Det var fordi Mike sagde, at han recorder. Nå, ja, det sagde han. En tandbørste. Nej, det er toothbrush. Easy, man. Skal jeg bare joine... skal jeg joine noget speed, du har set? Ja. Nej. Jeg er sgu ligeglad med jer. Jeg joiner. Ja. Speed, Du du har er set? ikke ligeglad med mig, fordi jeg vil også gerne joine Speed Music Game. Hvad skal jeg tage? Solo Insane Mode? Ja, Insane, det er det bedste på Speed UC. Normal, det er mega lort. Nej, jeg kan faktisk også godt lide normal. Det var, jeg har sådan et lortekit her, der hedder Farmer. Altså, jeg har også default, men jeg bruger Farmer, fordi så kan jeg... Det er default. Default, det er bare det bedste kit, som jeg har. Det bedste, jeg har, ikke? Det er det eneste kit, som jeg har derinde. Det bedste kit, jeg har, det er Farmer. Jeg sagde også Farmer på Jeg elsker altså den her texture pack, den der sive. Hvad fanden? Så cool. Hvordan kunne han allerede have så meget dia-armor? Rush. Nej, han havde dia, altså alt muligt dia. Okay, og skal call hacks på ham. Ja, nu kiggede jeg hen på hans ø. Der er alle diaerne er der stadig. Okay, han har måske lidt hacks på. Muligvis. Men hvad er det for nogle hacks, der kan gøre det? Det ved man aldrig. Hvilken client er det, man? Det ved man aldrig. Tomato, det kan ikke være tomato, vel? Muligvis ikke. Okay, to gaming! Jeg har ikke engang fået gear endnu, mand. Har du ikke fået noget gear? Nej. Er det ham? Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg kan ikke se ham dernede, den arbejde. Den arbejde flækker! Den arbejde! Han har kappe og alt muligt, om du flækker. Kappe. Ej, hvad? Noob. Kasper siger, at man er god, hvis man har kappe på. Det behøver man ikke. Jeg sagde også til Kasper, at... det er monster. Prøv lige at se, hans kappe er monster. Sådan kinda. Kinda. Hallo, hvad laver ham her? Kan han ikke bare lade være med at løbe? Hvad hedder ham, du jagter? Sonic. Okay, der er ikke nogen tætte på mig. Så laver jeg måske bare lige den her. Hey, så hopper han lige ned i hovedet på mig. Det er en anden dude. Der er sådan tre, der kæmper sådan mod hinanden. Hallo, hvorfor? Han kommer op og så clean-upper han mig. Fordi han Han synes, der det anmelder er skulle sjovt. også skade lidt liv på mig. Fordi han ville synes, det var sjovt. Det er jo ikke Blæk! Han er killet. Mike hacker. Mike, hvad ville du egentlig gøre, hvis du lige pludselig fik passwordet til XX Cheats Hacks tilbage? Altså hvis du nu fandt ud af, hvad passwordet og e-mailen var igen. Altså du fik den tilbage i din account. Vil du så bruge den der, du har nu? Ja. Vil du så ikke bare bruge den der, du har nu til at hack? Hvad, Silas? Du er jo mega pæm. Nå, okay, Silas, du fik 700 match sidste gang, og du sagde, at du var stor i snippet. Men jeg var lige 1000 stor. Ja, Silas. Der var han 1000 stor. Mette, hun var med. Ej, Mette, hun var faktisk oppe. Mette, hun var oppe i det. 1000, det giver jo mening. Ej, det ved jeg godt. If you love Okay, hvem er me. Det er, jeg kigger, hvem der er, Mike. Det er mor. En, der hedder Chronicle. Det var også ham. Avenge mig, Mike. Det var ham, der døde mig. What? Det... Avenge mig, ikke... Yay! Ja. Sonic, ham der Sonic, han er lige joined gamet. Ham der flækkede der, Daniel. Ham der fucking flawlessede der sådan mega easy. Hallo, han clean-uppede mig. Sonic var ham, du jagtede. Og så kommer der en dude, der flækker dig. Så clean-upper han dig ikke. Jo, fordi ham der anden, jeg jagtede, han havde altså også skadet lidt liv på mig.
Oh, dang. Ja, Get ugly. Hvad? Jeg spawner Der er en dog. porter. Der er en dog. det gør alle mennesker, Daniel. Nej, jeg har allerede det der, you're close to the border. Det har alle. Nej, Jeg har en stor. Jeg har det også. ja, nogle games, så har jeg det ikke. Nogle gange så har du været. Ikke en fis. Nej, Hvor er det selvfølgelig ellers? har jeg. Look like a panda. Ah, yes. Dem sound effects. Yes. Yes. These These biscuits. Cause you look like a panda. Ah, fisen er stor. Lugter lidt af tærte. Ja, din mor leder. Mike, din mor. Daniel, du stopper lige. Vil du se? Daniel, prøv. Så, Daniel, nu prøver du. Du løb, det var ikke min skyld. Og så Mike vendte du det så om og bare, ej, Mike har sikkert worst på. Sådan Det er 300%. worst inden for Hypixel, virkelig. Hvor mange gange har du måske lige haft gjort det? For Hypixel? Næsten aldrig. Næsten aldrig. Har du ikke været bandet 30 dage? Der var kun én gang, hvor der gjorde. Og nu tæller vi ikke mere om det. Ej, Mike, har du... Jeg gjorde det. Det er sikkert Mike, der... Mike er sikkert worst på. Jeg har ikke worst på fucking... hvad du har Hypixel. Ja, jo, du har. Joking! Jeg mangler... Ej, Oscar op. Jeg sagde joking. Jeg optager ikke. Og desuden, hvis jeg optog, så ville jeg sige det, og jeg lægger fucking meget, når jeg optager, så... Mushy bro. Jeg kommer lige om lidt. Der synes bare ingen mennesker og flæk. Kom så, mig og ham der vi skal kæmpe. Jeg lader ham ikke løbe. Det er lidt svært, da jeg kan speed længere. Kom her, lille bitch. Hvad klarer han? Han stoppede bare med at løbe. What? Så tør du lige den hacks om der. Er du sikker på, at det var hacks, og at det ikke bare var bedre end dig? Der er ingen, der er bedre end mig. Mike, jeg er ikke bedre end dig. Jo, det er faktisk. Nej, det er du. Og det er bare. XKFC. Jeg kan sige, men jeg flækker lige om den mester.